Jeg vil gerne bevise et eksempel. Formlen for binomial koefficient, som vi ser her, som altså er KNR, binomial koefficienten, lige med n-fakultet over r-fakultet gange n minus r-fakultet. KNR det er et udtryk for, på hvor mange forskellige måder kan vi tage r af n, hvor r er en bestemt mængde, vi skal udtrække af den samlede hele mængde n. Det kan altså gøres på to måder. Det kan både gøres indirekte og direkte, som jeg har skrevet op her. Her har vi et taleksempel, som er binomialkoefficienten 5,2. Og på den indirekte måde, så starter vi med først at vælge 2, på hvor mange forskellige måder kan vi tage 2 ud af 5 af den samlede gruppe 5, og bagefter giver vi dem de to versioner jobs. Så det vil sige, først har vi K 5,2, som altså er de muligheder, vi har for at tage 2 af 5. Så ganger vi med 2, fordi vi har 2 personer til det første job. Ganger vi altså med 1, fordi vi selvfølgelig kun har 1 person tilbage til det sidste job. For den direkte facon, så starter vi med, så samtidig med, at vi tager 2 personer ud af 5, så giver vi dem jobs. Det vil altså sige, til det første job, vi skal uddelegere, der har vi 5 mulige. Til det næste job har vi kun 4 mulige, fordi den ene person røg til det første job. Okay, så vil vi gerne prøve at komme frem til den her formel. Så derfor isolerer vi K 5,2. Så det bliver 5 gange 4 over 2 gange 1. Så vil vi meget gerne have, at der står fakultet i vores brøk, ligesom vi ser det gør i formlen. Så derfor så ganger vi med 3 fakultet over 3 fakultet på højre side af lignetegnet. Det vil svare til at gange 1, så derfor pøs vi godt venstre side. Sådan der. Så ganger vi de to brøker sammen, så der kommer til at stå, vi ligger herovre, så vi lidt mere plads til sidst. Så står der altså 5 fakultet over 2 fakultet gange med 3 fakultet. Så vil vi også gerne have, nu skal I lige kunne se det deroppe. Vi vil gerne have, at vi skal have det her udtryk fra, altså n minus r fakultet. Så derfor så kan vi gå ind og erstatte de 3 fakultet med 5, som er vores n, minus 2, som vores r. Jeg hiver lige tavlen lidt op, så der kommer til at stå her. K 5,2 er lige med 5 fakultet, som vi har heroverfra, over 2 fakultet gange med 5 minus 2 fakultet. Nu er vi altså kommet frem til, hiver ned igen, formlen for binomiale koefficienter, som vi søgte. Med den her formel, så kan vi finde ud af, på hvor mange måder vi kan tage 2 ud af 5. Nu vil jeg gerne anvende min viden om binomial koefficienten til at finde sandsynligheden for at trække full house i poker i et forsøg. Full house er defineret som 3 ens værdier med 3 forskellige kulører, 2 ens værdier med 2 forskellige kulører. Jeg har en formel for full house her, som er antal gunstige og antal mulige. Antal gunstige, det vil sige antal måder, man kan trække full house blandt 52 kort. Og antal mulige, det er antal måder, du kan trække 5 tilfældige kort blandt 52 kort. Altså, når vi skal finde de gunstige, så skal vi først have 3 ens kort blandt 13 forskellige værdier. Så det er altså, det er der 13 måder, man kan gøre det på. Så der skal vi have 2 ens, kan vælges blandt 12 forskellige værdier, fordi en af de
13 værdier røg til de 3 ens-kort. Så skal vi også have de 3 forskellige kulører. Det kan man trække blandt 4, nu skal jeg lige sige det rigtigt. Til de 3 ens-kort vil vi bruge 3 forskellige kulører. Det kan man tage blandt de 4 mulige kulører, som K, 4,3. Så skal vi have 2 forskellige kulører til de 2 ens-kort. 2 ens værdier. Og det kan vi så gøre på K 4,2 måder. Så er der de antal mulige, som jeg forklarede før, er på hvor mange måder vi kan trække 5 kort blandt 52. Så det må sådan der. Det sætter vi så ind i vores formel her, så det bliver 13 gange 12 gange K 4,3 gange K 4,2 over K 52,5. Og det giver, jeg har smidt lidt, 0,144%.